Interessen for at være med i Trygs Venner er kæmpestor i lokalområdet. Vi vil alle sammen gerne være Danmarks bedste første arbejdsplads for de unge mennesker, som kommer ud og mærker arbejdsmarkedet første gang. Men vi fik en dialog om, vi også kunne gøre noget for at være Danmarks bedste sidste arbejdsplads. Og der opstod ideen med Trygs Venner. Jeg hedder Thomas Dahl og er direktør i Brugsforeningen Tryg. Brugsforeningen Tryg er en stor østjysk brugsforening, som har 12.000 medlemmer, det vil sige, der er vores ejere. Grunden til, at vi valgte at satse på seniorer og Trygs Venner, jamen det er, at seniorer det er en fantastisk arbejdsressource, som både har tiden, men også er nogle voksne og ansvarlige mennesker. Et andet plus, som vi også har fundet ud af her hen ad rejsen, det er, at de kommer jo alle sammen med en fyldt rygsæk af livserfaring. Det er virkelig noget, som bidrager positivt til humøret i butikken, til kundeoplevelserne og til servicen, men ikke mindst interaktionen med de unge mennesker, som det er et kæmpe plus at have de her voksne seniorer på arbejdspladsen. Interessen for at være med i Trygs Venner er kæmpestor i lokalområdet. Vi startede med at holde en informationsmøde i byens biograf, hvor der troppede 96 interesserede op. Vi endte faktisk med at skrive kontrakt med de 46 af dem, som var til stede. Efterhånden som Trygs Venner har udviklet sig gennem de sidste 3,5 år, er vi oppe på over 50 ansatte nu. Og en lidt sjov historie er, at der kun er 2, som er stoppet, siden vi startede projektet op. Jeg får en masse kundetilbagemeldinger på, at Trygs Venner virkelig gør en forskel. Især i Trygkassen. Den har virkelig ramt vores kunder lige i hjertekuglen. Det gør mig mest stolt, når jeg ser Trygs Venner i arbejde, det er den glæde og den livskvalitet, der skinner igennem, når de er her. Det er virkelig noget, som smitter af på den øvrige personalegruppe. De kommer altid på arbejde, og hvis de ikke gør, så bytter de selv. Så det at være arbejdsgiver for Trygs Venner, det er en udpræget fornøjelse. Jeg ser fremtiden for Trygs Venner og for seniorer generelt i detailhandlen som super god, og håber også, at ideen breder sig til det øvrige Coop. Når vi ser fremad, så tror jeg faktisk, at Trygs Venner kan være med til at løse også nogle samfundsudfordringer, vi står i med mangel på arbejdskraft. Vi har også de sociale aspekter, hvor Trygs Venner også bidrager til at løse en del udfordringer, der kan være. De udfordringer, der eventuelt kunne være ensomhed, mangel på dagligdags gøremål for seniorerne, som er gået på pension. Det er rigtig rart, at der er kommet seniorer i butikken, både når man går rundt i butikken, og der er der altid nogen, man kan spørge om et eller andet, og de er som regel velinformeret om, hvad der foregår. Det er også helt rart, at man kan komme herop til Trygkassen. Samtidig sidder der jo en ved kassen, man kender, som for eksempel lige før, da jeg var her, så snakkede jeg lidt med hende. Og så fik vi en snak sådan lige om gamle dage, der var ikke kø ved kassen, så det gik fint. Jeg vil også lige sige, at det betyder faktisk lidt, tror jeg, for mange kunder, at der er sådan en rolig kasse. Og hvis jeg ikke har travlt, det har jeg jo en gang imellem, så går jeg over til det, vi her kalder Trygkassen. Men det er nu også, jeg vil også sige, det er også trygt ved de andre kasser her i Kvickly. Jeg er rigtig stolt af at være en del af Trygs Venner, fordi vi også repræsenterer nogle kvaliteter og nogle måder at arbejde på her i de butikker, der er tilknyttet. Jeg hedder Anne-Grete Viberg Nielsen, og jeg er 70 år. Og jeg er uddannet økonom i sidste århundrede. I 1977 blev jeg færdig. Jeg har arbejdet hele mit arbejdsliv i forhold til køkkener med mad, men også som ledelse som hovedfag faktisk, eller hovedjob. Jeg sluttede med at arbejde, da jeg var 67, fordi jeg synes godt, jeg ville have det sidste med. I forhold til at arbejde som seniormedarbejder her i Brugsforeningen Tryg, så betyder det rigtig meget for mig, fordi det er noget andet at komme på arbejde, end det er for eksempel at være frivillig et sted, som jeg også er i forvejen i vores sognehus for eksempel. Så er det skønt at komme herned og have et rigtigt arbejde, hvor man også får lidt løn for det, og det er jo rigtigt at aldrig få nogle lommepenge. Og så møder jeg nogle smadrede søde kollegaer. Vi går altid med kunden hen og viser, det står på den hylde der, og så bliver de bare glade. Der er rimelig meget glutenfrie produkter her i Kvickly.
Og der var der en dag, der kom en kunde og spurgte efter, hvad vi havde af produkter hernede. Og så kunne jeg gå og vise ham hylderne herovre, og gå også vise ham, hvad vi har oppe i Frost. Og vi fik en snak om det, fordi med min baggrund ved jeg ret meget om kluden. Hvis man skal bruge et ord til at beskrive Trygsvenner, så tænker jeg, at det ord det skal være fællesskab. Fordi vi har jo opbygget et rigtig godt fællesskab her i Kvickly, hvor vi mødes og drikker kaffe sammen hver torsdag, mens vi arbejder, eller når vi holder pause for vores arbejde. Jeg synes, der er rigtig mange kunder, der sætter pris på os, og ved, at vi er hernede, og ved, at vi kan spørge om noget, og nogle kunder kommer den dag, hvor vi er her, fordi så kan de få hjælp. Jamen i forhold til Trygkassen, jeg synes, det er et rigtig, rigtig godt initiativ. Jeg er ikke selv presset ved kassen, men det er der mange, der er. Jeg bliver det nok en dag også. Og så er det rart, at man ikke behøver for dårlig samvittighed. Og stille og roligt kan tillade sig en snak, hvis det er det, man vil, eller hvad det nu er. Angående seniorerne i butikken, nogle af dem kender jeg jo, og det er meget hyggeligt. Og de gør en god indsats, det synes jeg virkelig. Og det gør, at det er lettere for mig, og sikkert også andre, at spørge, fordi der er ikke så meget pres på. Jeg glæder mig altid til at komme på arbejde i Kvickly, fordi der møder man en masse forskellige mennesker, som gerne vil have din hjælp. Og det, at man får en smil tilbage, og de takker en for ens hjælp, det betyder bare alverden. Jeg hedder Birgit Sander, jeg er 72 år. Jeg er mor, bedstemor og til 2 døtre og 5 børnebørn, og har været gift i 45 år. Jeg er uddannet inden for regnskab og har været i regnskab hele mit liv. Jeg har været her i 3 år her til november. Jeg har valgt at være med, fordi at jeg godt kan lide kontakten til andre mennesker. Det giver mig en hel masse i min hverdag som pensionist. Jeg synes, det er det, at man kan yde, så kan man også nyde. Og selvom så man er pensionist, kan man jo nemt bidrage med noget godt til andre mennesker. Så det, du selv giver, det får du 10 folk tilbage. Jeg føler, at livet er værd at leve, når man kan yde og nyde. Og det gør selvfølgelig heller ikke noget, at jeg tjener nogle penge. Så jeg har en rejsekonto, hvor pengene går ind på, og så rejser jeg med mine søstre og mine veninder en gang om året. Altså, jeg synes, det er utroligt godt, at vores lokale brugs, den også tager lokalt ansvar. På den måde, at os, der har været her i mange år, vi møder dem, vi kender, og man har tid til at betjene os. Altså for mig betyder det jo som sagt rigtig meget at komme ud og se andre mennesker. Jeg hedder så Gert Nielsen og er 74 år. Og tidligere har jeg arbejdet i det, der hed EDB-branchen før i tiden. Efter 45 år, så synes jeg egentlig, at det var ved at være nok. Så gik jeg på pension som 65-årig. Og ja, vi havde et sommerhus, og det havde jeg egentlig brugt meget tid ude og snakket med de mennesker derude og så videre. Det solgte jeg så på et tidspunkt. Og så kunne jeg egentlig godt fornemme, at ja, jeg fik lidt bedre tid, lidt god tid. Så jeg kunne egentlig godt finde på at lave noget andet, hvis der var noget, der bød sig. Jeg har været fantastisk glad for at komme herned. Og det, der egentlig betyder noget, det er også, at min kone hun arbejder. Så jeg går jo egentlig meget alene hjemme. Selvfølgelig har vi nogle naboer, men det betyder meget at komme ud og se andre mennesker. Snakke med andre mennesker. Ikke? Hvis du vil komme tidligere en dag, så ringer du bare og siger, at jeg kommer kl. 12 i stedet for kl. 13. Vil du have fri en dag, jamen, så kan du finde en byttevagt eller et eller andet. Så vi har meget fleksibelt forhold. Det tror jeg, kan da egentlig kun give til dem, der skal pensioneres på et tidspunkt, at man skal ikke sætte sig foran skærmen, eller i den dybe stol foran skærmen, fordi det kommer der ikke noget godt ud af. Man skal ud og opleve noget. Ikke? Ja. Jeg regner, når vi kommer ned, at der både er nogen, vi kender, og så at der er den ro til, vi kan handle, uden at blive stresset af alle de, som har vældig travlt. Ja, og jeg gik over til Trygkassen i dag, fordi jeg kendte hende, der sad derovre. Det synes jeg også er meget hyggeligt, for lige en lille sludder. Ja. Og det er jo sjovt at møde nogle af ens gamle børn hernede. Deres forældre og bedsteforældre. Her er Anna Jensen. Jeg er 63 år. Jeg har tidligere været dagplejer. Jeg har været dagplejer i 34 år.
Så på grund af mit bentøj, så kunne jeg ikke blive ved med det længere. Og så søgte jeg herned i Kvickly og var så heldig at være med til at starte den her trykkasse. Og det har været helt fantastisk. Den har simpelthen haft sådan en positiv indvirkning på mig. Jeg kunne bare mærke, at jeg var ikke helt færdig med at arbejde, så jeg fik seniorpension fra den 1. april, og så må man jo arbejde op til 15 timer om ugen, og jeg arbejder så 10 timer hver uge. Jeg har hver torsdag og fredag, og jeg elsker at være her. Jeg arbejder jo faktisk sammen med et par stykker af mine tidligere dagplejebørn hernede, og det synes jeg jo, det er så fedt, at vi pludselig er kollegaer. Jo, ham kan jeg godt huske, da. Han var så sød. Ja, det er han stadigvæk. Jamen det. Altså, vi har simpelthen kun prøvet positive ting her ved kassen, synes jeg. Og jeg har en rigtig sjov episode for noget tid siden. Der kom der 3 damer fra Sjælland herhen til kassen, og da de kom hen til kassen, der sagde de, vi har set det her i fjernsynet, og så derfor har vi simpelthen bestemt, at vi skulle på tur helt fra Sjælland herover til Ry, fordi vi skulle ned og se, hvad det var for noget med den trykkasse. Og så da de kom hen til kassen, så sagde de, og vi synes, det var så fedt, det var dig, der sagde, for det var dig, vi har set i fjernsynet. Og så da vi sådan snakkede lidt, så spurgte de, om de måtte få en selfie sammen med mig. så jeg tog et billede sammen med de 3 damer der. Det synes jeg da, det var mega sjovt. Hernede i Kvickly, der har vi jo det der hedder Trygsvenner, som er alle os, der er over 60, som stadigvæk gerne vil være på arbejdsmarkedet, som stadigvæk gerne vil have lidt arbejde. Der er det jo fedt, at vi er så mange hernede. Det er bare win-win.